Hvorfor griner han hver gang? Det er jo meget godt, Det var lige, du bliver ret om. Nå, okay. Men Ja, top godt. Ja, har jeg fået ham. så Har du tændt for jeg har tændt på den. Nå, så er det Jeg samme tror her i faktisk, dag. jeg mener det der med, der er noget med den røde, hvis den ikke, hvis den holder op med at røde, så går batteriet, så det kan vi lige alle sammen holde lidt øje med. Ja. Ja, Yes, godt. yes. Men du har jo lukket døren, så det kan ikke gå nogen steder hen. Nå, men vi skal jo snakke lidt om den her plade. Ja, vi skal. Ja. Ja. Mellem to stole. Den er god, siger du. Ej, det er vi da glade for, du synes. Det er pragtfuldt. Altså, jeg synes faktisk, den er god. Ja. Jeg kan også godt lide den. Der er jo spørgsmål, der melder sig, Tue Madsen. Ja. Fordi hvis man kigger på dit rap sheet, Ja. så er det begrænset, hvor meget dansksproget bodega-pop du har haft fingrene i. Så jeg kunne jo godt spørge dig, hvordan fanden du angriber en genre, som du ikke normalt bader i. Jamen, det har jeg gjort før. Jeg har også lavet country Nå, og reggae. Ej, Okay, ja. Lille pige, japansk EDM. Jeg er ligeglad, hvad det er for noget musik. Det er bare, og symfoni tis med sådan en pige, der synger i en stor kjole. Sådan noget har jeg også lavet. Jamen, det kan godt lyde skræmmende, hvis man ser sådan på det. Jamen, det har jeg aldrig lavet. Men man kan også bare se på det, det har jeg altid lavet, for det er jo bare lyd. ja. Og bare bas, guitar og trommer. Og så også lidt trædeovl. Og så er det jo bare lyd. Når det kommer ind i en ledning, så er det bare lyd. Så skal det bare lyde godt jo, uanset hvad det er. Jeg synes ikke, det er så svært. Det lyder svært. Og godt. Jeg vil også sige, at du får det i hvert fald sådan til at lyde som om, at det ikke er svært. Det er mega fedt at arbejde sammen med dig. Så Tak. Men jeg synes jo også, altså... jamen, det er min filosofi. Man skal ikke gøre det sværere, end det er. Det behøver jo ikke være sværere, end at da man øvede tirsdag aften. Der spillede de sikkert alle 8 numre på en times tid. Så det kan man jo i princippet også bare, når man kommer i studiet. Ja, så ordner du resten. Ja, eller så får man måske nogle andre idéer og lidt ekstra idéer. Ja. Simon han finder også nogle plastikklodser, han kan slå på. Og Ja, det har vi så snakket lidt skal om. man bruge en time mere på, at så gør man det. Ja. Plus den time, man skal bruge på at få ham talt fra det. Men det lykkes så hvor man ikke. prøver, ikke? Jo, Og det er så en spildtime. Ja, hvad er det for nogle plastikklodser, Simon? Det er ikke Lego-klodserne, Det er de jo andre. en woodblocks, der er lavet af plastik. Ja. Ja. Ja, det er ikke De dårligt. kan noget. Ja. De kan helt sikkert noget. et meget misvis. Jamen, jeg var meget modstander inden. Jeg tror faktisk kun, du havde taget med, fordi jeg på et tidspunkt har fortalt en historie om en anden trommeslager, der havde det som sit eneste add-on til hans trommesæt. Det var sådan en woodblock, altså wood som i blå plastik fra Kina. Og jeg tænkte bare, hvad fanden skal man med et stykke percussion, der bare lyder som en click track? Det siger bare... Men så Simon, han har 3. 4. Jeg købte 4. Nå. Jamen, så har de forskellige toner, og så lyder det lige pludselig som Moon Jam, og så giver det hele jo mening. Det var i hvert fald sjovt. Det var i hvert fald sjovt. Som hvad? Som en Muppet Show? Skal du Moon Jam? Nå. Ja. Eller Sneakers. Ja, okay. Jeg tror, eller dansorkestret. Dansorkester, ja, det kan jeg i hvert fald noget med percussion. Jamen, det er det, jeg mener. Det er ham, Det er der. dejligt. Men du er jo, jeg fornemmer dig jo som meget lydhør, altså og meget, jeg ved ikke om man kan kalde det producerende. Du har nogle super gode ører og skyder rigtig godt med idéer ind over. Og når du laver alt det her heavy metal, og samtidig siger, at du også har lavet noget japansk og noget kæmpestort, er det så bare alle dine år i musik, der gør, at du lytter ikke på, hvad det er, men du lytter på, hvordan vil det her blive bedre, eller hvordan angriber du? Jeg synes ikke, jeg skal lave min plade. Jeg synes, jeg skal lave jeres plade. Så jeg starter med at høre, hvad I kommer med. Og hvis der så er noget... Altså, hvis der så er... du ved... En i bandet, der nemt bliver hyldet ud af den, jamen, så skal man bare lade være med at være... Så skal jeg lade være med at være irriterende. Og alt for sjov. Ja,
mega sjov nemlig. Men så skal man nok lige spare på det, indtil vedkommende finder ud af, at det er bare tirsdag aften i øveren. Der er faktisk ikke noget at være bange for. Eller bare høre, hvad folk de kommer med. Hvis du kommer med sådan et alenlangt pedalbræt, så kan det sikkert noget, men så lad os da høre, hvad det kan. Og hvis jeg så, så igennem 20-30 år eller sådan noget, har jeg jo opbygget en vis forståelse for, hvad der fungerer lydmæssigt og ikke fungerer og sådan noget. Og så synes jeg egentlig mere, at jeg siger til og fra. Og hvis jeg hører noget, som ikke er der, så er det nok fordi, det skal være der. Fordi altså hvis det lyder godt, ikke? Så synes jeg, det er en god idé at få det, jeg har inde i hovedet, optaget på en eller anden måde. Så nævner jeg, og det kommer jo bare fra at høre det, som I kommer med. Så jeg synes, altså hvad hed han? Steve Albini sagde et eller andet, og han skulle bare have betaling som VVS'er, fordi han var bare en facilitator eller sådan noget. Ja. Altså det skulle ikke, han skulle ikke have fine kunstnertillæg eller sådan noget, for det var bare et stykke arbejde, der skulle gøres. Eller sådan. Jeg vil gerne have kunstnertillæg, det er slet ikke for det. Men et eller andet sted, så synes jeg også, at langt hen ad vejen er det rigtigt. Så kan man godt begynde at blande sig i ting. Jeg synes mere, at jeg foreslår ting, og hvis jeg synes, de er vigtige nok, så vil jeg også godt skændes, hvis bandsene bliver bange for, det tror vi ikke. Jamen, lad nu være med at tro, vi kan bare gøre det. Det tager et minut, eller 10, eller en halv time, og så kan vi altid slette det. Det skete der jo ikke noget ved. Men hvis vi skal sidde og snakke om i timevis om hvor vi alle sammen har en idé om, hvordan det vil, og du siger, hvis vi putter tamburin på der, så er det sådan mere ligesom Scorpions. Og det tror jeg ikke bliver fedt. Nej, men du ved det jo ikke, for du har ikke hørt det endnu. Og du siger noget andet, fordi at du tænker noget med Bon Jovi, og det vil også være ringe. Og nogen tænker noget med Radiohead, og det vil være, eller Radio, og det vil være godt. Ja. Men det er jo gætværk det hele. I stedet for at sidde, altså fordi det kan bands godt. De kan godt sidde og snakke om, hvordan de tror, det ville blive. Og så kan de få en diskussion. Og sådan en diskussion, den kan snilt vare en time. Ja. Især hvis der eventuelt er søskende i bandet. Der kan den vare 1,5 eller 2 timer. Og der er sådan, altså hvis det er noget, jeg kan gøre, så plejer jeg bare at lade dem snakke, og så gør jeg det bare derhenne. Ja. Det som en eller anden har nævnt. Og så efter 3 minutter, så kan jeg trykke play og sige, er det sådan noget den her stil, du mente? Og så er det sådan, ja, og så kan man sådan mærke skuffelsen brede sig i banen, fordi den der store diskussion, der kan pumpes op til et eventuelt skænderi senere, og sådan, og dårlig stemning, den bliver lige pludselig bare punkteret, fordi, var det bare det, vi snakkede om, og sådan, det lyder fedt eller flat. Og så er det jo færdigt. Men det var vi vel ikke, vi var meget ja-hat, var vi ikke det? Jo. Ja. Sådan er der også nogen, der det kan jo, altså, det... Jeg er nødt til at høre det, for at prøve det. Det er jo lige nøjagtigt det, du siger, ikke? Men du skal vel også overordnet set udvise en eller anden form for psykologisk bedrift, ikke? Fordi hvis jeg kommer med verdens bedste idé, synes jeg, og kommer ind og spiller den, og du så trykker stop på optagelsen, når jeg er færdig, og så er der alarmende tavshed herude, så er det jo som oftest måske, fordi du synes, det var ikke helt så fedt, som du synes, det var. Det skal du jo have sagt på en måde, så jeg ikke forlader stedet. Jamen, der er jeg god til at... Altså, der vil jeg godt rose mig selv. Og det burde jeg måske ikke sige højt, men der er jeg god til at lodde, hvilke ord, der betyder hvad i forskellige sammenhænge. Så hvis der nu kommer et grunge band, så ved jeg jo godt, at hvis jeg kalder noget Scorpions eller Bon Jovi, så er det skudt ned på under et sekund. Så hvis jeg nu jamen det er sgu da mega fedt, det er totalt bad medicine omkvæd det her, så er den væk. Ja. Men og omvendt, du ved, altså man skal bare vælge sine ord med omhu. Der synes jeg er god til at sætte trumf på. Jeg synes, det bare fordi du kunne huske, hvad for nogle ord du valgte også, det kan jeg ikke huske.
Men der er masser af psykologisk indsigt i det her, Jacob. Synes jeg. Ja. Og det kunne gås ned til uselviskhed og åbenhed. Jamen, Ja. og det er lige præcis det, vi havde brug for, Ja. tror jeg. Ja. Og har brug for. Ja, Der er jo meget et ja-band. Ja. Og så nogle lidt mindre skarpe lamper. Men, I er jo meget et ja-band, så det er jo ikke, altså, det er jo bare med at hælde på. Jeg kan ikke huske, at der var noget, at der var nogle nej-situationer. Var der det? nej, det tror jeg ikke. Nej, det tror jeg faktisk heller ikke, det var. Men det er jo der, hvor det er godt at komme herud, ikke? At bruge dine ører. Fordi vi kommer jo med guitar, bass og trommer og vokal, som du siger, ikke? Og synes, vi har skrevet en sang, og det har vi. Men den skal pakkes ind jo. Den skal serveres på en eller anden måde. Ja, jeg skal klædes på. Så det er meget godt lige at have en der kan sige til og fra. Hvis vi flyver for højt, eller simpelthen ikke engang letter. Ja, der var der et par gange, jeg kan i hvert fald huske, på gange, hvor du sagde, det tror jeg ikke, vi... Det er så, vi prøvede noget, og så sagde du, det synes du ikke... Og det havde du også ret i. Ja. Men vi prøvede det alligevel. Så... Ja. Nej, men det er jo, og det er jo ikke, jeg ved ikke, det er svært at snakke om, når det ikke er kun, men jeg kan, det er jo ikke nødvendigvis, fordi det er delvis min mening, men det er jo også en mening, jeg baserer på, hvad jeg ligesom fornemmer. Ja. Det er sjældent, at vi har jo ikke haft en samtale om, hvad vi skulle. Vi spiller, altså vi stiller op, og så tænker jeg, når instrumenterne spiller, så kan jeg jo høre, hvad det er, I laver. Eller et eller andet, ikke også? Og, så, og det tegner vejen frem. Og hvis jeg så synes, en får en idé, som stikker helt af fra det, som jeg opfattede som konceptet, indtil du kom med din mærkelige idé, men altså, så siger jeg det jo. Men det er jo ikke kun for min mening, så er det jo også... min mening i kontekst af det, min opfattelse af, hvad bandet er. Men det er også lige præcis det, der er fedt ved at være hos dig. Det er lige præcis derfor, at du ligesom, at du spotter os sådan ret hurtigt, hvad er vi for nogen, hvad er det, vi gerne vil have, og så netop, når vi lige, måske er det især mig, der sådan går lige en tand for langt ud, så kan du sige, skal I det, eller sådan noget, ikke? Det er ret fedt, synes jeg. Jo, men jeg synes nu ikke, der er noget vejen med at gå for langt ud. Nej, men så kommer jeg jo bare tilbage igen. Ja. Ikke? Altså, og nogle gange, så skal man lave store udsving, og så kan man finde ud af, jamen det var en sjov idé, men hvis du gør det så meget, så bliver det bare bamse og kylling. Men hvis vi så lige trækker 30% tilbage, så var det faktisk fedt. Ja. Og også noget med at måske lave ting i musikken, som tegner et billede i folks hoved, så det hele ikke nødvendigvis er i produktionen, men der er efterladt rum til, at lytteren selv digter videre på det. Ja, det tror jeg godt. Det digter jeg lige lidt på. Fedt. Ja. Lige at tage det sidste uge. Har du et favoritnummer på pladen? Ja, men jeg kan ikke huske, hvad de hedder. Ej, det kan man jo aldrig. Det kan vi sgu knap nok til. Kan du huske, hvad for en af dem, hvad for en stil det var? Jamen, jeg kan godt lide den. Hvad hedder hun? Gerda? Hende, der er sur ude her. Ja. Den er vi også. Det er derfor, vi tit starter på 3 forskellige numre, når vi siger 1, 2, 3, når vi er ude at spille. Ja. Det er fordi, vi ikke kan huske, hvad de hedder. Ja. Jamen, jeg kender også nogle bands, hvor når de skulle lave setliste, så på bassistens setliste var de nødt til at skrive da dum, eller jap, eller sådan noget. Nå, okay, den, ja. Jamen, alle knep gælder, hvis man har brug for lidt hjælp. Ja. Ja. Jeg tror, den jeg synes, det var sjovest at lave, det var Gør mig glad. Men det var på grund af alt det der klap der. Det var kraftigt sjovt. Ja. Og der fik vi faktisk også lidt sjov stemning med lyden. Ja. Og ulvehyl. Ja, Hvem fanden var det, der kom i gang med det der ulve? Hvem var det, der fandt på det der ulvehyl? Det kan jeg ikke engang huske. Det var vel dig. Var det mig? Jeg tror bare, du gjorde det. Gjorde jeg det bare? Det var ikke nogen af hundene. Nej, så grinte, og så grinede alle. Men det har jeg også oplevet mange gange. Sådan, men det skal vi lige lave om, fordi det er jo ikke det, man sådan tænker. Det er ikke det, man er vant til at høre Thomas Helmig gøre noget, der er sjovt på plade og sådan noget. Så det skal man ikke. Jamen, hvorfor ikke? Jeg kan huske, der var et band engang, jeg lavede, hvor
et rockband, og så, du ved, efter, inden det næste vers eller sådan noget, så kunne der være sådan et break, og der skulle være det store trommefil, altså Phil Collins, og et af rockhistoriens store øjeblik skulle ske der. Men så da han kom dertil, og så fik han sagt, du, og så frøs hjernen bare, men så spillede han videre, og, det sådan, og da vi hørte det bagefter, alle var flade af grin over det der. Der kom bare sådan et tamslag, og så spillede det videre, og vi var alle sammen helt færdige. Og så skulle han selvfølgelig lave det om, men vi endte med at bruge det der fil, som bare var et panisk tamslag i sådan et kæmpe hul, også. Fordi at alle de andre ting var sådan, jamen det er rigtigt, ja, nu spiller du godt, nu spiller du ligesom ham der er fin, eller ham fra Toto, eller sådan noget. Men det der fik os alle sammen til at skrige og grine, og det har jeg oplevet flere gange også med, du ved, med alle mulige, at man skal ikke smide det væk, bare fordi det var det første. Jeg har sgu tit prøvet at gå tilbage, og så prøv lige at høre, altså en guitar solo eller et eller andet. Og den første er fed, men jeg skal lige prøve et par, det kan jo være, der kommer noget bedre, men så bliver det bare dårligere og dårligere og dårligere, og så efter 5 forsøg, så sådan, men prøv lige at høre det første, du spillede, fordi det var faktisk mega fedt. Ja. Og så må man lige pludselig høre, at det brænder, og ja, og det er jo, det er fedt, det kunne man jo ikke i gamle dage på bånd. Nej. Så var det kostede noget, altså det kostede det, du lige spillede, hvis du ville spille det igen, så you better spille det bedre den her gang, ikke også? Og det er jo dejligt, man kan gemme alle de der... til rådekassen. Ja, men også alle de der fejlskud, for det kan godt ske lige der sekund 5-7 af en solo, men at det var det bedste i den her. Resten var lort, men lige der var det de 2 bedste sekunder af den sekvens, eller sådan noget, eller så man kan lave en Frankenstein på det, ikke? Ja, det lavede vi det også med guitar-soloerne. Ja. Og vi klippede det allerbedste sammen. Det var sejt. En rigtig Jørgen Levin. Ja, ja. Men skal vi sige, at det var det for nu? Jeg synes, vi skal sige, at det er det for nu. Så jeg derfor, siger, det var det for nu. Det var det for nu. Ja, fedt. Plade nummer 2, mellem 2 stole. Der kommer nok en plade mere, som vi måske gerne må komme herned, siger jeg meget forsigtigt, og lave. Det må jeg gerne. Skulle den være en rød? Jeg kan godt den dag. Kan du godt den dag? Jeg kan også godt. Rød? Skulle den være rød eller gul? Ej, det tager vi en anden dag. Rød eller grøn eller gul? Ja. Hvad skal vi sige? Det er det for nu. Og det kunne faktisk være meget. Hey, nu har vi på bånd. Se, nu får du alligevel kunstnerisk credit. Der kom kunstnerisk credit, og hvis du så også har sylte og rødbede, når vi kommer, så kan jeg ikke svare på følgende. Fedt, mand. Det er en aftale. Fedt. Godt. Jeg tror, det var det. Hurra. Det var anstrengende, faktisk. Men de er fede. Det var helt rart.